at være nogens bedste, spørger han. Jeg håber for jer, Cecilia og Pablo, at I må blive hinandens nødvendighed, at I må blive hinandens fest. Jeg håber også, at jeres ægteskab vil blive fyldt med glæde og med fest. Selvom det var vigtigt at være der for hinanden, både i glade og i svære tider. Ægteskabet er et fællesskab, hvor gensidig respekt, ømhed, tolerance og kærlighed skal præge både medgangstider og modgangstider. Kort sagt hele ens hverdag. I disse samtalekøkkenstider kan man få en fornemmelse af meget af hverdagen foregår i køkkenet. Derfor vil jeg slutte med et kinesisk ordsprog om kærligheden, der foregår netop der. Forelskelse er en kæde kogende vand, siger kineserne, der sættes på komfuret, koger op og tages af. Kærlighed svarer til en kæde koldt vand, der sættes på komfuret og langsomt bliver varmere og varmere. Jeg ved ikke, om kineserne har fat i den lange ende i forhold til forelskelse og kærlighed, men jeg synes, det er et dejligt billede på kærlighed, der bliver stærkere og stærkere med tiden. Cecilia og Pablo, jeg håber, at denne dag bliver den første for jer i langt ægteskab, hvor der altid vil være plads til at lade kærligheden for hinanden vokse. Jeg spørger med dig, Cecilia Fernandez Samar, vil du tage Pablo Panadero Utrilla til ægtefælle? Ja. Og jeg spørger dig, Pablo Panadero Utrilla, vil du tage Cecilia Fernandez Samar til ægtefælle? Ja. Ægtefællen har erklæret at vil ægte hinanden, erklærer jeg for at være ægtefæller. Ja, tak.